Og jeg skal satme love for, ikke? Nu har jeg været i Bangkok, ikke? Og hvis man er i Bangkok som mand, og man ikke kan score, så kan man lige så godt købe en saks og klippe pikken af. For så får man den aldrig nogensinde brugt. Det er fuldstændig sindssygt. De jager jo kraftedeme dernede, men når lige at lande og lege en eller anden scooter for at køre rundt og kigge på Bangkok, så sender de bare sms'er rundt. Yeah, hello, I saw a white man. We fuck him. Og så kommer de kraftedeme også på scooter, og deres de er tunet, så de kører hurtigere end min, ikke? De kommer fra sidegader og laver vejspringer og ned bagfra. Jeg kører bare stille og roligt. Jeg har fået sådan en lidt for lille hjelm på, ikke? En stor høj bygning, en flod. Så lige pludselig. Hello, you white boy. I suck your cock. I suck your cock, one bad. Og man tænker, hallo. Så kommer de fra den anden side. Hello, fucky, sucky, hello. Og jeg tænker, nu må det kraft, vi prøver at køre fra dem. Lægger os ned. Kom bare kørende op. Hello, I want your dynamite. White dynamite in the ass. You fuck me now. Og jeg tænker, hvad fanden gør vi her, mand? Vi prøver. Vi sparker den ind væk, sådan der. Så kører vi videre, kom så. Hello, I love you very big, I want to marry you. Fuck my ass, suck my cock. Og til sidst, så der må man bare give op, så man bare ser, at man er blevet slået. Så bremser man lige, så kommer man af, så man... Ja. Så må vi til det. Så sagde jeg til min kone, kan du ikke løbe af? Det går nok ikke, det her.